God aften. Den er 10 år. Du ser, den der står Nordamerikas kæmpe søer. Så med Lidl lukker kl. 9:30, det vil sige kl. 9. For kl. 9 er der halv pris på kage og brød og sådan noget. Nu cykler til Lidl. Ikke nu, om 3 kvarter. Cykler til Lidl og køber 2 cola. 2-3 kager og så. Og lidt brød måske. Det er jo søndag, så det virker for i dag. Der er lidt pålæg her. Så der er noget røget med dister. Kødpøls. Man køber sådan en af hver. Røget med dister og kødpøls. Altså man køber en af hver. 20 kroner. Og 2 cola. Så jeg vil sikkert købe den der salame, men en kødpølse og en medister og en kartoffelspejepølse. Så køb tomater. Tomat. Jeg køber på min shopkredit, ikke min kaskredit. Men den der shopkredit, jeg ændrer til 8 måneder, du synes, jeg køber for lidt over 100, så bliver det jo kun 15 kroner mere om måneden. Så. Der er køkkenrulle, om du har, gider jeg købe sådan noget nu. Så behøver du sikkert købe, men der er sådan noget tyroler skinke der. Sådan noget smager altså også godt. Der er 100, der er sådan noget pølseskinke. 180 gram sådan noget, smager altså også godt, sådan noget. Der er sådan noget kajepølsemix. Det er billigt, du kan godt købe to og sådan noget. Køb en hver, det der, så køb nogle boller og sådan noget. Jeg køb nogle af de der 3 kroners møllehjulsboller. Altså, hvis jeg køber sådan 2 nu der, jamen, så kan de andre der 3 komme i fryseren. Jeg kan også købe en af hver, for de er meget gode at have i fryseren sådan nogle. Det er sådan små pakker, det er lige til at køle i fryseren. Så køb en hver, de der, det er 20 kroner. Og så tomat, det er jo kun 33. Så køb, der er det jo ikke sikkert, der er mere. Køb sådan en tyrolerskinke. Sådan noget kajepølsemix. Det er bare ikke, altså det er ikke altid sådan lige at finde det. Hvor er det henne i butikken, og hvor ligger det? Det er ikke altid, man kan finde det. Så der er saltstænger. Det er også billigt, 12 kroner. Køb sådan nogle for sjov skyld. Så er der nogle tysker saltstænger. Så op med ikke noget chips og slik og sådan noget. Der er også underbukser, X-large. Bør jeg ikke lige købe det lige nu, og ikke på min shopkredit. Så kunne godt bruge sådan en boremaskine og en stiksav. Det er også billigt nok, det kan godt være, at det ikke er verdens bedste, men så har man den. Jeg tror hellere, jeg vil købe sådan rigtigt Bosch eller sådan noget. Du skal også have nogle forskellige bord. Så en stiksav, men altså en stav er en sav. Men der skal også være, du skal også kunne købe ekstra klinger til og sådan noget. Det skal også være, hvor køber man lige ekstra klinger til sådan en parkside. Hvor køber man klinger til dem? Så sådan en der kunne man godt bruge til flyttekasse også.
Så Stab køber ikke sådan noget nu der. Nuggets, 30 kroner. Så køb to cola og lidt kage og lidt brød. Og lidt blandet og pålæg og tomat og sådan noget. Og så guldkorn. Smager fint nok, guldkorn. Så nu skal vi have noget mælk også, og det er så først fra torsdag. Så det var ikke det, jeg lige tænke over.